For at lave en rød sol og en blå himmel, skal man bruge lidt mælk i lidt vand og en kraftig lyskilde, som lyser igennem vandet, som vi så kan se over på bagvæggen. Når man så blander mælken med vandet, får man en opløsning, hvor det røde lys godt kan slippe igennem, men hvor det blå bliver reflekteret ud til alle sider, så derfor lyser vandet lidt blåt. Hvis man ikke har noget mælk, kan man også bruge coffee creamer. Man tager en lille bitte smule coffee creamer, blander den op med vandet, og så får man igen en væske, som lader det røde lys passere, men spreder det blå lys. Hvis man ikke har mælk eller coffee creamer, kan man i kemilokalet finde lidt ganske almindelig salt, som man opløser i vandet, og dertil så tilsætter man lidt sølvnitrat. Når sølvnitrat og salt opløst i vand mødes, dannes der nogle små bitte saltkrystaller, som hedder sølvklorid. Og når man blander saltet godt rundt i væsken, så får man igen en blå himmel og en rød sol. I kemilokalet kan man være heldig at finde noget natriumtriosulfat, også kaldt fiksersalt. Hvis man opløser det i vand og tilsætter noget fortyndet saltsyre, i det her tilfælde en 1-molær saltsyre, så begynder der at ske en kemisk reaktion ned i vandet, hvor der bliver udfældet bitte små svovlpartikler. Sørg selvfølgelig lige for at få fordelt saltsyren godt i hele beholderen. Jeg har brugt en lidt større beholder, for man bedre kan se lysets vej igennem vandet. I det efterfølgende er der ikke blevet klippet, men lige nu er reaktionen allerede i gang, og der er blevet dannet bitte små svovlpartikler, som vokser sig større og større. I højre side af karret nu, hvor lyskilden er, kan man lige pludselig begynde at se lysstrålen, fordi at lyset bliver spredt i vandet. Og man kan se, hvordan at pletten over på væggen stille og roligt bliver mere og mere rød. Grunden til, at den bliver mere og mere rød, skyldes, at svovlpartiklerne vokser sig større og større. Og det betyder, at til sidst er det kun det mørkerøde lys, der kan slippe igennem. Og på et tidspunkt så bliver svovlpartiklerne så store, at der ikke længere kan slippe noget af det synlige lys igennem. Så karret er den blå himmel, og nu er solen gået helt ned.